kan man snart koge mere suppe på det her lort? Og ja, det kan man selvfølgelig godt. Husum, han har gjort det før. Og jeg synes, det er meget sjovt at tage et lille trip ned ad Memory Lane, for lige at se, hvad var det nu, der skete i de gode gamle dage. Part 1 af den her video her, part 1 af den her video, jeg, helt stille, jeg forstår ikke, hvorfor den er skjult her, når man stadig vil trykke på den. Part 1 af den her video, det er jo et svar på Spørg Kaspers Mystery Box. Og Spørg Kasper har lavet et meget, meget, meget langt svar på det her nede, hvor han går igennem alle mulige timestamps, dit og dat og dut. Og hvorfor skamer du? Drakke kommentarer 2 år siden, jeg behøver ikke læse. Shit. Det var jeg måske ikke helt gennemtænkt. Men! Der er den uden den video her, og det kan vi ikke se. Men! Vi kan se den her part 2. Lad os se, hvad han siger her, ikke? Han har skjult den anden video, så den har ikke været gennemtænkt. Og lad os lige høre, hvad det handler om mystery boxes, men man kan drage lækre paralleller til hvad han er gang i nu. Og det, han er gang i nu, det er jo i princippet det samme. Lad os nu lige se, hvad han siger. Jeg afslører. Jeg har lige set 30 sekunder, jeg er på løbebånd. Jeg skal egentlig fucking skide lige nu, så det er egentlig ikke så godt. Men jeg gik lige på løbebånd, og så jeg lige lidt. Ikke? Lad os lige se, hvad der sker, fordi det kan gå. Det bliver rigtig lækkert, det her. Part 2, ikke, hvis man ikke fatter, hvad der foregår. Part 2 på, han skal forklare, hvad fuck han har lavet med sin mystery box, hvor han har skænet børnene. Og det er derfor, at vi skal have nogen af gutterne, ikke, vi kan jo ikke kalde dem gutterne, for det er måske lige at stramme den, men vi skal have nogen af de større missekatter på banen, nogle danske YouTube, nogle af mændene, ikke, nogle af mændene, nogle af drengene på banen, fordi jeg tror ikke, der er nogen piger, der går ind i det her, kvinder, der går ind i det her, det er der ikke nogen, der går ind i det, fordi der skal man bare hygge, og man skal bare luge og sød, der ved ikke, og plasje patterne, var lige ved at sige, det er selvfølgelig gerne, der gør det, eller what I eat in a day, ikke? Det kan man ikke bruge til noget i den her sammenhæng, vel? Derfor man skal have nogen af dem, som har noget på hjertet, hvor det ikke bare er latteland det hele, ikke? Og den her video, den her ikke eksisteret, med mindre spørger Kasper, hvor gået i flæsket på ham. Og derfor er det lækkert, hvis der er nogen, der går i flæsket. Jeg tror ikke, en Jax-video er nok til, at det husker, man kommer ud og laver en forklaringsvideo på lortet. Og man skal huske på, når man laver en forklaringsvideo på lortet, så kan man jo altid, der er jo altid to sider af samme sag, og du ser folk, der er i retten for et eller andet vanvittigt, ja, men jo, og dit og dat og dut, ikke? Der er altid, når det er en selv, der har været, så er det altid, ja, men jeg havde det ikke så godt, og du ved, og shit, og dit, og dat, og du ved, ikke, du ved, sådan er det altid, ikke, man skal altid sige det, som får en til at se bedst ud, ikke, men jeg kan ikke forstå, hvorfor han fortsætter med at lave en ny hjerneblødning, når han allerede har lavet en hjerneblødning før, og jeg ved ikke, så meget ved jeg heller ikke om huset, men jeg ved ikke, om han har lavet flere hjerneblødninger før i tiden, hvor han sælger noget til børn. Lad os se, hvad han siger, det bliver lækkert det her. Og husk, det er forklaringen på, hvorfor han har lavet de der mystery scamboxes til børn. Vi kører. Jeg sidder her i julesweater, og det er juleaften lige nu. Klokken den er 18.30 næsten, som jeg optager det her. Jeg kan ikke vente med at lige komme med en par to på det her, fordi det tager virkelig hårdt på mig. Jeg føler ikke, jeg kan fortsætte min... Det tager hårdt på dig, at du scammer børn fra mystery boxes. Ja, det kan jeg godt forstå. Det er også rigtig, rigtig grimt. Det kan jeg godt forstå. Det virker hårdt på mig. En aften, og jeg føler ikke, jeg kan fortsætte mit liv, før jeg er 100% clear på, at alting har været enten en misforståelse, eller at det er tolket forkert, eller at jeg bare har lavet en fejl. Jeg har set... Hvordan kan det tolkes forkert, når du laver en mystery box til børn? Så børn kører mystery boxen, ved ikke, hvad den koster, 500 eller 800 eller andet, og så gambler børnene med, hvad de kan få i din box. I stedet for bare at sælge en trøje, en t-shirt, en hovedbude, eller hvad fanden man sælger i, jeg ved ikke, hvad han sælger i merchandise, jeg er også lige glad, men hvorfor ikke bare gøre det, i stedet for, at børnene skal gamble til noget som helst? Hvorfor skal børnene gamble, hvad fanden de kan finde nede i din lorteboks? Hvorfor skal børnene gamble det? Det er jo kun fordi, han skal tjene nogle ekstra penge, fordi vi skal køre en lidt skameforretning, jo. Det kan jo kun være det, jo.
Jeg har set Robins video, jeg har selvfølgelig set Kaspers video, jeg har set... Ja, men vi har set Bogart video, jeg har ikke set Robins video, det har jeg ikke set, men det er også ligegyldigt. ...et kommentarerne, og jeg skulle få mig til at tænke alle sammen. Jeg vil gerne komme med et stort undskyld, og så... Okay, du vil gerne komme med et undskyld, okay. Men det nytter jo ikke, det er jo, det, du kan jo også godt lave en undskyldningvideo på den, på det lort, du har lavet nu, hvor du connecter 1000 kroner for nogle råd, som bare ikke kan bruge til noget. Det kan du også godt lave en undskyldningvideo. Men det er jo ligegyldigt jo. Ja, undskyld. Ja, det er det fint nok. Det er sådan set det første step, han laver. Undskyld. Jeg laver aldrig lort mere. Så nytter det ikke noget af 2-3 år senere, at vi så er her igen. Så laver ny skemaforretning. Jeg vil sådan set skide på din undskyldning. Du kan jo give børnene deres penge tilbage. Det er det, der betyder noget. Din undskyldning, den kan du... Jeg vil sige, kunne stikke op i røven, ikke? Altså, det der er altid lækkert. Men... Så længe er det her pengegriske fjæs. Og det er sådan set ligegyldigt, hvordan han kører sin forretning med, og hvad nogle lortevideoer han laver. Det er sådan set ligegyldigt. Så længe han ikke skamer børnene. Det er så part 3, han skamer børnene. Det er så, okay, vi kan part 2. Så længe han ikke skamer børnene for sine penge, så vil jeg skide på, hvordan han tjener sine penge. Jeg er pisse ligeglad. Nej. Din fucking ged. Der er en opklarende forklaring. Virksomheden, den har vækstet sindssygt hurtigt. Jeg har virkelig... Hvad fuck rager det børnene? Hvordan det går med din virksomhed? Hvad rager det børnene? Hvordan? Det skulle være ligegyldigt. Det eneste, det handler om, det er, at du snyder børnene. Så det er ligegyldigt, det der. Jeg elskede mine produkter, jeg elskede mine... Det er også ligegyldigt, hvor meget de elsker dine produkter, når du skammer dem i hovedet og røv. Det er ligegyldigt. Videoer og det... Altså, det er også ligegyldigt, hvor mange visninger du har på dine videoer, trods alt. Jeg er virkelig, virkelig stolt over, hvordan I har taget imod alting. Så du er stolt over de visninger, du har fået på kanalen, okay. Er du også stolt over, at du har skamet børnene i din mystery box, og du så 2-3 år senere her, skamer dem igen, for noget, de kan finde gratis på YouTube. 1000 kroner om året. Og ikke nok med de 1000 kroner om året, ja. Så hvis man glemmer at opsige det, hvis man har et travlt familieliv, som man går fra mange af de forældre, der har, som betaler, for det, fordi børnene har ikke 1000 kroner. Når du er 8, 7, 6, 10 år, så har du ikke 1000 kroner. Det har du ikke, medmindre du... ja, det ved jeg ikke, medmindre du har fået med mormor, der ved jeg ikke. Hvordan I altid har støttet mig, og det er noget, jeg tager med mig i graven. Altså, jeg er virkelig... Det tager du med dig i graven. Snakke om graven her i sådan en video her, det er meget, meget malplaceret, det må man sige. Jeg er virkelig stolt over jer. Det har været fantastisk at se. Men i og med, at det har gået så hurtigt, så må jeg også bare indrømme, at jeg ikke har kunne følge med. Og det er faktisk også grunden til, at jeg i min video nævnte depression og stress. Det var ikke... Ja, det vil jeg sådan set skide på. Du skæver børnene for deres penge. De skal have penge tilbage. Det er nu, bror mig. Ikke for at smide et offerkort. Jeg kan godt se, hvorfor det bliver tolket sådan, og det er jeg ked af. Men jeg nævnte det kun for, at I kan forstå, hvor jeg kommer fra, og hvorfor at ting er blevet for meget i mit hoved for hurtigt. Du snakker, altså det er fint nok, børnene, de kan selvfølgelig, når du kommer med sådan en undskyldningsvideo, så vil børnene jo sige, okay, det er fint nok, fordi børnene forstår stadig ikke, hvad du foregår. Børnene fatter stadig ikke, at de har mistet deres penge. Fatter man ikke, når man er 8 år gammel, det forstår man ikke. Jeg kan godt se, at det er min fejl, så skal jeg ikke tage munden for fuld, men det er virkelig bare gået stærkt. Så ja, det er din fejl, så skal du også betale penge tilbage til børnene, din fucking ged, ikke? I gang, bror mand! Det er sådan sur med det søde-agtige. Der er ingen tvivl om, at bokser, de har overstået den værdi, som de er blevet solgt til. Okay, det er der ingen tvivl om. Så vi indrømmer, at vi skamer. Det er der altid noget. Han indrømmer, at han skamer med sine mystery boxes. Det er da sådan set lækker nok. Derfor er det meget godt, at vi lige nærlæser den her video. Så han indrømmer, at han skamer med børnene. Det er jo sådan set lækkert. Men jeg er rimelig sikker på, når vi ser længere i videoen, så... Ja, men jeg skammede dem, men du hvad? Eller han sagde også tidligere... Ja, men det gik lidt for hurtigt, du hvad, ikke? Og jeg er stolt over det, og jeg tager det med mig i graven. Det positive feedback, I har givet mig. Det er ligegyldigt, jo. Din store ost. Så han indrømmer, at han skammede dem. Okay, så må han også betale penge tilbage til børnene og deres forældre. Ja, ikke? Trods alt, ikke? Både på YouTube, men også i min virksomhed, der har altid været en person, som godt kunne lide at teste ting af, prøve nye ting, og specielt idéer, som lige popper op i mit hoved, de skal bare fyres af og prøves af. Det er sådan, Okay. Den er god, den her. Han har nogle idéer, han har nogle projekter,
som skal fyres af og skal prøves af. Det vil sige, at de ting, han laver, de er ikke særlig gennemtænkte. Og det kan vi jo så se, at han det her lort her, og hvornår den her video er lavet, skal vi se det, snakker altså 2019, hvor man, det er 2 måneder og 2 år, og ja, det er lidt over 2 år siden, ikke? 2 år og 2 måneder siden, at den her video, den er lavet. Og han har intet lært, for som han siger lige her, for 2 år siden, jamen, ja, når vi får en idé, og den skal bare prøves af, den skal bare fyres ud, så har de så fået ideen om at blive tuber for 1000 kroner. Den skal bare fyres af. Vi skal bare prøve ideen af. Det er ligegyldigt. Prøv at høre mig. Det er 1000 kroner, bange de trykker. Jamen, vi fyrer bare en lort ind på en eller anden fucking side, og så sælger vi det med. Så laver vi en reaktionskanal, hvor vi griner nogle børnememes, hvor vi skaber os. Ikke? Fordi at denne video, der har snakket, der kan man faktisk godt holde ud og høre på, hvad han siger. At han så indrømmer, at han skamer, og han bare er decideret klam med den måde, han tager penge for børn på. Det er så noget andet, men man kan godt ligesom høre efter, hvad manden han siger. Man kan jo sådan set godt holde det ud, ikke? For der bliver ikke ind i mikken hver andet sekund. Det er jo sådan set trods alt rimelig lækkert. Fucking ostekage. I altid har kendt mig, det er sådan, jeg kommer til at blive ved med at være. Mystery. Okay, så du kommer til at blive ved med at skame. Okay, lækkert. Boksen var en af de her tiltag, og til alle jer, som tog godt imod, der kom med god respons, kæmpe stort tak til jer. Ja, kæmpe stort tak. Jamen, jeg kan også godt for stort sige tak til dem, som har købt Mysteryboksen. Tak til dem, der blev skamet, fordi så har han fået på sig det her glande. Jamen, tak for det. Tak fordi, at I ikke er gået så meget amok over, at I blev skamet. Ikke? Den eneste grund til, at denne video den er her, det er jo fordi, spørger Kasper, gik i flæsket på ham jo. Spørgsmålet er, om han gør det igen. Det er jo tvivlsomt jo, om man orker jo, for det har også nogle personlige konsekvenser for de personer, som er ude, som blander sig i det her. Det kan, hvis man har en stor kanal, så får man nogle hus som fanboys, der skriver lort og så videre. Det er da ærgerligt, ikke? Nu er det en gratis omgang for Drake, næsten, fordi Drake har en lille kanal, du ved, ikke? Og husk om han svarer ikke tilbage på en Drake-video. Det er Drake jo ikke relevant nok til, vel? Så derfor så altså, det er en gratis omgang, at vi kører her, ikke? Men prøv lige at se på det ansigt her. Tak fordi, at jeg har skamet jer. Ja, tak fordi, at jeg slapper afsted med det. Det var sgu lækkert. Vi ses om 2 år til næste skamerprojekt. Ikke? Han siger jo lige her, at det er ikke gennemtænkt. Han fyrer det bare op. Og den, der bliver tuber, det kommer, det er jo heller ikke gennemtænkt, jo. Ellers så tager man lige 1000 kroner for noget, man kan finde gratis på nettet, baby. Gør man ikke? Ja, jeg er ked af autograferne ikke kom, så derfor kan alle... Det er noget med nogle autografer. Ja, så han har lovet åbenbart, at man får sådan nogle autografer også. Åbenbart med ud, så når man har købt en mysterybox eller andet, så har han så skrevet en autograf, og så er det så ham, ikke ham selv, der har skrevet den. Det er jo, det kan jeg godt forstå, det er jo nede, når man skulle sidde og skrive... Eller autograferne siger, der forstår jeg godt, der skammer vi selvfølgelig også, hvis vi kan slippe afsted med det. Det er jo sådan, jeg tænker, vi springer over, hvor gære laves, det kan jeg godt forstå. Altså, hvis jeg tænker på, at jeg skal i fitnesscenteret, jeg kan gå ud og spise kage direkte fra køleren, så tager jeg sgu da kage, det er klart. Og køb boksen, forventer, at jeg sætter mig ned lige med det samme, begynder at skrive personlige hilsener nu med autografer på, og får dem sendt ud til jer første uge i januar. Okay, det går du lige nu juleaften, det tror jeg ikke på, bror mand, så nu lyver du igen. Så alle de falske autografer, der er blevet leaget, eller ikke leaget. Jeg er kommet til at vise en del af en samtale, som virkelig kan misforstås, og det er også rigtig, rigtig ked af. Ja. Der er også blevet leaget, at jeg har ændret. Du ændrer noget. Du kan komme herned i morgen og finde løsning med mig. Det er ikke tørst af på mig, men løses med os. Ja. Noget i vores samtale, men det er ikke ændret. Det er gjort for, at I nemmere kunne forstå det, og det blev mere håndgribeligt for jer. Men at bruge det som bevis, det var virkelig, virkelig forkert af mig, og der har jeg handlet for hurtigt. Jeg har ændret på det billede, jeg... Det handler meget for hurtigt, når det handler om at skæme barn. Det gør du meget. Jeg har lagt op for at gøre det mere tydeligt over for jer. Ja, men det er bare... Altså, hvis du er 8 år 10 år gammel, så forstår du alligevel ikke de der... I går som en bevis, det forstår børnene alligevel heller ikke. Så det er noget, der er fucking fisk, han siger igen. Hvad mig og Jesper, vi har aftalt, for altså havde jeg det ikke på skrift. Det er forkert gjort. Jeg er helt med på det. Det er fuldstændig forkert. Det er en fejl. Jeg vil gøre det tydeligere for jer, at der var en misforståelse imellem Jesper og jeg, men det var en vild... Ja, fucker Jesper. Shit, nej, jeg vil lige sige Jesper meme her, men det er lige lidt, ikke? Jesper, vil du gerne, hvis man kender det meme der, så er det i gang. 2018, baby.
virkelig klodset måde at gøre det på. Du kan høre bekræftelse på det fra Jesper her. Klokken den. Vi skide på Jesper. Den er lidt over 12, Jesper. Jeg er fandme ked af at skulle forstyrre dig her. Det er fordi, jeg virkelig har været presset og været rigtig, rigtig ked af det og angst. Jeg har også mange gange, men jeg så min telefon lagt. Ja, men altså, jeg skyder ikke noget på dig overhovedet. Men det er sindssygt dårlig timing. Jeg har bare virkelig ikke kunne få fred i kroppen. Hvad er det galt? Jamen, det er fordi, at jeg ringede jo til dig tidligere. Det er med autografer, eller? Autografer og alt sådan noget der. Ja. Hvad med det der? Nu laver jeg en video om det. Fortæller, at jeg er mega ked af det. Og egentlig bare gerne vil have bekræftet fra dig, som jeg egentlig skulle have gjort. Har du ikke lagt en video ud med, at du fortæller folk, at du var ked af den situation, der var, og det var en misforståelse? Jo, men kan sgu da regne ud, at det er en joke? At du bare har sagt, jeg ved sgu da også, at det er en joke. Du ved Morten sgu da. Altså, jeg vil egentlig bare gerne have bekræftet, at du synes, jeg er en klovn, og at det var dumt. Du er et fucking møgsvin, der skæmmer små barn. Jeg kan godt sige det. Jeg siger det gerne. Med at du godt vidste, at jeg havde puttet det ind, og det her klip her, du ved, hvor han connecter med en gedde ham til her i telefonen, det er fuldstændig ligegyldigt, fordi at altså det er jo lige meget jo, fordi at ikke, du kører det svarer til, at du får 59 negative kommentarer, så viser du kun den ene positiv, ikke? Du ved, det klippet, du ved, det kan da godt være, det er reelt nok, han får, han har snakket med ham her om det, men du kan ikke bruge din skid, vel? Det kan du ikke. Jeg synes fandme også, det er dumt, at du viser dine egne private beskeder ud til folk. Jo, men hvad du har skrevet i de her beskeder, hvad du har ændret og redigeret videoen, når der, det har jeg ikke noget om til stand på. Det her ikke, altså det ved jeg ikke noget om, eller noget som helst. Det jo bare handler bare mere om, hvad der er reelt, og hvad der er sandheden i. Om du har sendt autografer ud, og hvad samtalen jo i virkeligheden er. Og nu kunne du jo ikke få en samtale ind, der var fra datiden, så derfor så har du sat den besked ind, og det er jo vel, det er bare sådan, det er. Det er bare en det er det, jeg mener, samtale. Så vil jeg bare gerne lige have dig til at bekræfte, at jeg er en kæmpe klovn, og det var dumt gjort. Og jeg egentlig bare skulle have ringet til dig til at starte med. Ja, det havde nok været nemmere. Jeg kan også godt se, at det er omtumlet på en juleaften. Det er nok ikke kun juleaften, det er nok også bare, at man har været far i 14 eller 3 uger eller sådan noget, der er ikke fået så meget sjov. Du har ret. Ikke sige, du har gjort noget forkert, jeg ved det. Så var der string team, det var de snakker om autografer, hvor han ikke har skrevet sine egne autografer. Så altså, det vi snakker om lige nu, det er 1000 kroner scam, som vi er gang i lige nu. Mystery box scam, og så er der autograf scam, han har gang i her. Og det er bare til det, jeg ved noget om. Der er sikkert mere lort jo. Der er sikkert mere lort, hvor han scammer små børn. Okay. Når vi læser kommentarerne, ikke? Så er det, jeg synes, det er en god video at lave, forstår ikke, hvorfor folk bare kan lade ligge. Jeg støtter dig altid, det du laver, og håber, at du ikke får hylde helt ud af den. Du skal nok få det til at køre igen, så synes jeg, at det er vigtigt at komme videre igen. Okay, du får det til at lyde sig, at denne situation kan ske igen i fremtiden, da du siger, at du vil blive ved med at prøve at teste ting ud igen, okay, fordi de kender dig. Okay, ja, men det er så rigtigt, ikke? Og så er der en, der skriver her, glædelig jul, ikke? Det hjælper ikke at hate på ham. Tænk, hvis det var jeg selv. Det er ikke rart, alle begår fejl. Børnene forstår ikke, hvad det er, der sker. De forstår det ikke, det er bare, jeg kan godt lide husvideoer. Det er ligegyldigt at forklare til børnene, de forstår det ikke, jo. Vel? Det gør de ikke, jo. Nå, det er ligesom, når de skriver ind på videoen, den nye YouTuber. Ej, fuck, hvor er det fedt, mand. Prøv at hjælpe børnene, forstår det ikke. Og derfor skal du lade være med at skæme nogen, der ikke fatter det. De fatter ikke, hvad fanden det er, der foregår. Sådan er det, når man er barn. Ikke? Så forstår man en cage med rot, og der kommer bare så kylling i fjerneren fredag klokken 6, ikke? Og der er der Disney Show klokken 7 eller et eller andet. Det er det, man forstår, og så ikke så meget andet, vel? Sådan er det. Så var der string tee. Det var forkert at sætte den så langt ned. Det kan jeg godt se. Jeg har handlet utrolig hurtigt. String tee, er det t-shirt, jeg ved det ikke. Med den video og de svar, jeg har lavet, fordi jeg følte mig angrebet af seerne, ikke af Kasper. Og det var virkelig, virkelig hårdt for mig. Specielt, når jeg ingen intention havde om at specielt snyde eller skade nogen som helst. Nej, det er jo ikke rigtigt. Selvfølgelig har altså han er ikke så dum, som han ser ud. Han ved godt, han skamer. Han ved det godt. Han indrømmer også lige her, at han skamer. Han indrømmer det, og han ved det godt. Og han ved også godt med de her 1000 kroner. Han ved også godt, at han aldrig selv kunne finde på at købe, betale 1000 kroner for nogle råd, som du kan google eller finde gratis på YouTube. Ikke? Og så det er noget igen noget fisk, det han siger igen.
person, så er det sådan, jeg reagerer på ting. Jeg er impulsiv, jeg siger det, der lige falder mig ind, og det er ikke altid lige godt. Men YouTube er et meget personligt medie, jeg følger med i mit liv, så når jeg laver fejl, så får jeg det også helt råt. Og også når jeg skal rette op på fejl, og det skal jeg helt. Jamen, du retter kun op på den her fejl, hvor du betaler penge tilbage til børnene, dem der har købt mysteryboxen. Så vil jeg sådan set skide på de der autografer. Det er ikke helt ligegyldigt, men det er mindre ligegyldigt. Og så lader du være med igen om 2 år, og så laver det samme. Bortset fra, at i mysteryboxen, der fik man da i hvert fald nogle t-shirts eller nogle trøjer, eller hvad fanden man fik i mysteryboxen. Men det man får nu, på dplituber.dk, hvad er det man får der? Jamen man får et par råd, hvor der så også står inde. Som vi så i Jacks video i går, hvor der står, at hvor der også siger, jamen det er ikke sikkert, man får noget ud af det. Og der står også en af de der punkter, når man købsaftaler, hvad det hedder, ja, men det er ikke garanti for, at man får noget lækker ud af det. Nej, det er det ikke, for man kan ikke bruge det til en skid, hvad det er klart nu. Men en ting er sikkert, der er ikke blevet sendt falske autografer ud, som ikke var mine. Jeg har lavet en fejl, jeg er menneske, og jeg har lært. Men min vækst i min aktivitet... Jeg har lært. Okay. Menneske, og jeg har lært. Men du har, det har du lært. Okay. Det har du lært. Det har du lært. Men vi er her alligevel. Vi er her alligevel, ikke? Vi er her alligevel. Hvor det koster 1000 kroner. Nej. Vi er her alligevel. 1000 kroner om året. For det her lort. Det får du, der får du den vildeste. Vi kigger rundt med Jacks i går. Alt det her. Det kan man søge på. Man kan søge på det hele. Årlig abonnement. 1000 kroner om året. For at blive en del af Blitube.dk. Det kan du læse, når det passer dig. Du har stadig adgang til indhold året ud. 1000 kroner om året for noget, du kan finde gratis på YouTube. Han har lært, siger han. Han har ikke lært en skid. Han har bare skruet op for skamheden. Det er bare blevet værre. Fuck, hvor er det sygt, mand. Men min vækst i mine aktiviteter, de har vokset eksplosivt. Jeg håber på, at jeg... Vækst i jeres aktiviteter. De har vokset eksplosivt. Jeg håber på, at jeg i det nye år finder den rette person til at være min personlige assistent. Den her business går godt. Okay, lækkert. Det lyder meget fint, men simpelthen bare en, der kan hjælpe mig med at tage arbejdsbyrden, så jeg kan fokusere på, hvad jeg er god til. Jeg synes, og hvad er det, du er god til? At skame eller hvad? Det er du god til? Okay. At YouTube både. Så han skal finde en personlig assistent, som kan hjælpe ham lidt, så han kan sætte fokus på at skame børn endnu mere. Okay, fedt nok, husen. Lækkert. Så vi skruer op for skamerheden. Okay. Hvad med at skrue lidt ned, tænker jeg. Det er jo lækkert. Både viser sig fra sin gode og sin dårlige side af den her sag. Den gode side er klart, at der er så mange, som lever sig ind i, hvad vi YouTuber vi går. Ja, det, okay. Så det gode er, at folk bliver ved med at hoppe på dit skamerlort. Det er det gode ved det. Og du connecter flere penge på kontoen, fordi der er flere, der køber dit skamerlort. Okay, det er det gode. Fint nok. Og laver og interesserer sig for os, og det er virkelig, virkelig dejligt, og det varmer rigtig, rigtig meget. Ej, hold nu op med de fucking varmer. Det er så dumt at høre på. Det varmer ikke. Jo, på kontoen. Hold nu kæft. Den dårlige side er, at der er rigtig mange, der kommenterer på noget, som de ikke ved noget om. I sagen med... Som de ikke ved noget om. Boksen, der kan se, at mange af dem, der har kommenteret negativt, de enten er anonyme og ikke kan stå ved, hvad de siger. Ikke anonym. Okay, prøv at kigge på det ansigt. Du er et fucking scammersvin. De er en klamme idiot. Hvorfor fortsætter du med at skame? Ser det anonymt ud for dig? Navnet det er Drakkesvin, hvis du er i tvivl. Siger, eller at de er hvad jeg... Det er klart, at der er nogle små børn, der ikke ved, hvad de siger. Det er klart, sådan er det jo, når man har en børnekanalhus, som henvender sig til børn på 5, 8, 10, 12 år. Ja, så er der klart, der er nogle børn, der skriver et eller andet lort. Det giver da mening, ikke? Kan se, ikke har været kunder med mig. Men skulle der være nogen, som er negative over for min vare, så gælder de helt normale handelsbetingelser. Selvom nogen ser, at de har angrebet mig, både berettiget og uberettiget, så er jeg virkelig stolt og glad og rørt over alle de dejlige kommentarer, I er kommet med. Virkelig. Der vil altid være nogle gode, der vil altid være nogle rare kommentarer. Det vil der altid være, når små børn
Emilie og Sakia, du er verdens bedste YouTuber, du er pisse sjov, bliv ved med det gode arbejde. Det vil der jo altid være. Du fik Anne til at skrive autograferne. Det var en joke. Ja, okay, det var en joke, okay. Det er menneskeligt at fejre, man skal bare videre, og så er det det. Keep going the good work. Det, du, altså, hvordan er det, de skriver barn, ikke? Altså, shit, man, det vil der altid nogen, der er positive. Det vil der jo altid være, jo. Ikke? Hvis du er i rampen, du har været, ikke? Og du har losset en anden i kæften, så vil mor altid supporte dig alligevel, jo. Fordi det er mor, ikke? Sådan er det jo. For helvede. Ja, det var ærgerligt, men vi skal videre alligevel. Selvfølgelig skal vi videre. Hun skal da også videre for sit skamer, og vi skal ikke snakke om det resten af livet. Det er fucking kedeligt. Der er altid være nogen, der er positive. Sådan vil det altid være, jo. Det er jo ikke alle, der er negative. Der er også nogen, der ikke kan lide at fokusere på noget negativt lige meget hvad. Ah, men det var dårligt, det der. Altså for eksempel, når Niklas Bentner, han går ud og smadrer en taxichauffør, eller slår taxichaufføren, jamen så har jeg det også sådan, jamen så skal vi også videre i livet. Vi skal slet ikke snakke om det. Vi skal ikke snakke om det. Niklas Bentner, han får sin straf, han connecter sådan en fodlænke, så kan man snakke om, er det bedre, at han får fodlænke, eller han skal ind i fængsel. Så skal vi også videre i livet. Problemet er her, at Husum får ikke nogen straf. Hvis du laver noget kriminelt, så er der en straf. Så er der så straffetest, som bliver connectet. Så er det, hvis det er slemt nok, så er det varetægtsfængsling først, og så connecter du retssag, og der er det, det er hårdt nok, og så koster det nogle penge at tabe sagen også, og så videre, så videre. Ikke? Så får man ligesom betalt sin straf til systemet, ikke? Men Husum connecter ikke nogen straf overhovedet. Du ved, det gør han ikke. Der er fripas. Det eneste, han får, det er, at han får nogle negative kommentarer. Ja, det får han, men han connecter ikke straffen. Det gør han ikke. Han betaler ikke nogen penge tilbage. Det gør han ikke. Og det er nederen ved det. Jeg er sådan set ligeglad med, om han får en straf. Men det altså, forstår min ikke, hvad? Virkelig kæmpe stort tak til jer. Men at stå ved de fejl, jeg har lavet her, det gør jeg nu, og det forstår jeg nu. Okay, det gør du nu, og det forstår du nu, men alligevel 2 år senere, så er vi her igen med et projekt, som er dit største scheme til dato. Med Mysteryboxen, der fik man i hvert fald noget ud af det, og med det her, bliver der får man intet ud af det. Hvad mindre man havde med fra starten, eller man laver Josefine til morgenstien, men dater nogen, der allerede er kendt i forvejen, så kommer der ikke nogen af de her børn, der kommer til at ramme den. Og hvis de rammer den, så har de ikke engang brug for din hjælp, fordi så kan de det alligevel. Nej, din fucking ost. Jeg vil gerne slutte af med at sige tak til Robin, tak til Kasper, og tak til alt det hate, der er kommet, for jeg har virkelig, virkelig lært af det. Og det... Han har virkelig, virkelig lært af det. Det lyd handler om. Og lære af sin fejl. Han har virkelig lært. Han har virkelig, virkelig, virkelig lært dig af det. Shit. Jeg synes, det er sejt, at jeg laver en video om det. Man er god, som man er. Man er, som man er. Og det kan ikke laves om. Føler, at folk går lidt overstreget i kommentarer, fordi jeg også til situationer, jeg synes, at hun kunne have gjort det meget bedre. Slappe lidt af med det negative. Med det samme, undskyld, hun åbner hendes fejl. Undskyldning, ja, undskyldning, det er mandatory, det skal man lave. Han skal betale penge tilbage til dem, der blev skamet. Og så skal han lade være med 2 år senere og skame igen, formand. Så den her video, som Husum har lavet, det var sådan set bare, altså, vi opsummerer lige det her til video. Tak fordi, at der er nogen, der ikke bliver sure over skam. Tak fordi, at købe mysteryboxene, så han har tjent nogle penge. Tak for det. Men han har intet lært, selvom han siger, han har lært. Han har intet lært, fordi at scammer-processen, den fortsætter igen på fuld klinge. Shit, det er ulækkert. Vi håber som sagt, at der er nogle flere nissekatter, som eksploderer over det. Det håber jeg, der er nogen, der er. Jeg håber, nogen, der gør. Det kunne fandme være lækkert. For jeg synes, det er ærgerligt, at børnene skal fortsætte 2 år efter,
at 2 år efter hans mystery scammer lort, at han så fortsætter med at scamme lortet, og han siger, han har lært noget. Han har jo ikke lært noget. Vel, det har han jo ikke. Hvad har han lært? Ja, før kostede en mystery, hvad kostede en mystery box? Var det 500 eller et eller andet? Ja, hvad gør vi så nu? Nå, men nu er det så bare 1000 kroner. Okay. Er det 1000 kroner, man betaler 1000 kroner, og så er det det. Nej, hvis du glemmer at sige op, så trækker han også 1000 kroner næste år. Og næste år igen. Og hvad så, når siden lukker, fordi at den lukker jo den her, hans hvad hedder det, bitube.dk. Vi ved det om et par måneder, senest et år eller et eller andet, så stopper det jo. Ja, så bliver det ikke lækkert. Så stopper lækkerheden jo. Ja, så stopper hypen omkring projektet, og så nedprioriterer han det. Eller lukker lortet. Som Jack sagde i går, at der er ikke nogen af hans projekter, han har været med i, som har kørt i mere end et års tid. Men han behøver da ikke køre det mere end et års tid. Fordi at når han har kørt i et år, hvis han har kørt et år med projektet, jamen så er der mange, der kan få trukket. Der er mange forældre, der kan få trukket 2.000 kroner. Og hvis den kører, hvis den trækker den her måned, så om et år i februar igen, 2023 februar, så trækker den 1000 kroner igen, fordi der er nogen, der ikke har fået sagt op. Så behøver jeg heller ikke gøre det mere. Så er der mange penge på grønnetunen. Så kan han lave endnu en video igen, hvor han siger undskyld. Han kan også lade være med at gøre det. Det er sådan set bedre at lade være med at gøre det. Fordi når han laver sådan en video her, så kommer der mere fokus på det, så når han gerne vil skame, så er det jo bedre at gå i fuld, hvad hedder det, flyveskjul, eller fanden det hedder. Så er det bedre at gøre det. Så det værste, han kan gøre nu også, det er jo, hvis han laver en af videoer omkring det. Det tror jeg, kan gøre. Jeg tror, han har lært, at det er noget negativt. Jamen, så skal han bare lade ham snakke om det. Ja, så kan han sige undskyld igen. Men undskyld kan jo ikke bruge til noget, når du trækker penge for noget, som man ikke får. Så kan man jo altid sige med det der autograferne, at det er bare en joke. Okay. Det var også fint nok, ja. Men man kan ikke sige, det er en joke med de 1000 kroner, der blev connectet, og alt det skamer lort der, som han har kørt før. Ikke? Jeg magtede ikke, som sagt, jeg magtede ikke at se part 1 af den her video her, som han har også gjort. Den er stadig skjult, det ved jeg så, fordi jeg har trykket på den før, åbenbart. Det er skidt. Det er rigtig, rigtig skidt, ikke? Folk fatter ikke folk hele. Ja. Der er meget, man ikke forstår. Det er svært at være 11 år. Nå, måske kommer det til at ske mere med det her lækkerhed. Hvem ved? Men ellers, hvis det ikke sker mere, så vil det gå ud og skide. Ikke? Hey, skamersvinet. Har intet lært. Lad os se, om der kommer flere skamerprojekter i fremtiden. For det var det, han sagde. Jamen, det er sådan, han er. Og når han har fået en idé, så skal den føres ud i livet. Det er jo behageligt. Det må man sige.